Fra ord til billede er et udviklingsprojekt i Svendborg Kommune, hvor 62 lærere og vejledere på 14 skoler eksperimenterer med visuelle arbejdsmetoder og digitale værktøjer. Vejlederne har forskellige funktioner som skolebibliotekarer, pædagogisk IT-vejledere, læsevejledere og matematikvejledere eller matematiklærere. Projektet afvikles i perioden 2011 til 2013 og er finansieret af Styrelsen for Bibliotek og Medier samt af Svendborg Kommune. Den overordnede vision for projektet tager udgangspunkt i, at brugen af digitale visuelle værktøjer og arbejdsmetoder fremmer elevernes faglige læsning. Vi har set det i forbindelse med projektarbejdet i 3. til 9. klasse, og at det udfordrer også skolen som organisation. I projektår 1 der havde vi primært fokus på de digitale visuelle værktøjer. Det handlede om at få kendskab til værktøjerne, og at deltagerne skulle eksperimentere og didaktisere i den ramme, de 6 værktøjer havde sat, og de skulle undersøge funktionaliteten i egne fag og projekter. Vi afholdt temadage med mindmapping og præsentation af værktøjerne, hvor embed-mulighederne var i centrum. I projektår 2 havde vi ligeledes fokus på praksiseksperimenterne, men nu havde vi vægten på projektarbejde med læsning af multimodale tekster. Og dermed havde vi inddraget en bredere palet af værktøjer med nogle nye værktøjer efter eget valg. Vi har udover temadage afholdt fyraftensmøder og skolebesøg, og vi slutevaluerer den 7. maj 2013. Vi udvalgte de digitale værktøjer på baggrund af nogle opstillede dogmeregler. De digitale værktøjer skulle være frit tilgængelige i clouden, det vil sige, at de skulle være uafhængige af platformen og uafhængige af teknologier. På den måde kan man sige, at vi tænker allerede frem i 2014, hvor man skal bring your own device. Samtidig så har vi fokus på det visuelle. Vi har fokus på, om man kan embedde og arbejde sammen i værktøjerne, og at vi kan imødekomme elevernes mediekultur, fordi vi mener, at vores elever, børn og unge, er præget af de visuelle medier. Vi medvirker til også i værktøjerne, at eleverne kan transformere den faglige viden, så det kan blive deres egen viden. Vi vil gerne fremme projektarbejdet og tværfaglighed, og at værktøjerne også skal fremme implementering af faghæfte 48 om IT og medier i folkeskolen. Vi tænkte så over, hvilke værktøjer, der var anvendelige og til hvad. På den måde skelnede vi ind i faghæfte 48 med de 4 søjler. Der er en søjle, der handler om informationssøgning og indsamling. Der er en søjle, der handler om analyse. Og så har vi en søjle, som mange elever kender redskaber til, om produktion og formidling. Og endelig til sidst er der en søjle om kommunikation og vidensdeling. Vi tænkte værktøjerne brugt ikke-lineært i en ikke-lineær arbejdsgang i ord til billede. Og så kan man spørge sig, hvorfor hedder det ord til billede, og man kunne måske tilføje og til ord igen. I produktions- og formidlingsfasen er der mange bud på værktøjer. Her er det begrænsningens kunst i forhold til udbuddet. Men vores dogmeregler var gode i forbindelse med valget af, da vi fandt Prezi og YouTube og blogger og bambusser. Den betydning, vi tillagde valget af YouTube ud fra elevernes brug i fritiden, viste sig at være mindre vigtig. Vigtigere var det måske både, at eleverne og lærerne ikke altid behøvede at have alt offentliggjort, men at man kunne gå ind i SkoleTube og lægge tingene der. Man kan alligevel uploade, og alle steder kan eleverne og forældrene og lærerne se elevernes arbejde. Elevernes samarbejdsmuligheder er gode i værktøjerne. Filer kan deles, og man kan arbejde i samme dokument eller program, uafhængig af tid og sted. Evalueringer kan selvfølgelig også foregå i kommentarer i blogger. Vi taler meget om de digitale værktøjer, det gør vi i hvert fald i ord til billede, og vi taler meget om de 6 udvalgte værktøjer i udviklingsprojektet. Men de er jo kun eksempler på de bedst egnede, der lever op til dogmereglerne lige her og nu. Dog med det forbehold, at det nye kan komme til, og at clouding-værktøjer ikke er uforgængelige. De ændres, og de kan endda udgå. Det væsentlige er ikke teknologien, men hvorvidt værktøjerne understøtter det pædagogiske projekt, fordi vores fokus i det her projekt er på pædagogik og didaktik, og herunder på begrebet differentiering. Jeg spurgte før, hvorfor det hed ord til billede. I arbejdet har vi nemlig fokus på at se vidensprocesser som en transformation og ikke en transport,
for at udfordre eleverne på deres evne til at generere egen viden ved faglig læsning. Og faglig læsning forstås i det her projekt som læsning i alle fag og læsning med fokus på multimodale tekster. Det handler om at udvælge de væsentlige informationer, vide hvilket formål de tjener og organisere informationerne i processen hen mod formidlingsfasen. Og her ligger nok den største udfordring. Vores ambitioner er, at vi revitaliserer projektarbejdsformen, og derfor bruger vi de forskellige projektsøjler ikke lineært. De udvalgte værktøjer lægger op til arbejdsmetoder, der gør arbejdsprocesserne mere fleksible, godt hjulpet af embed-mulighederne mellem værktøjerne, og dette er affødt af, at vi i praksis tænker f.eks. medieguider eller mediekataloger i stedet for mediehandleplaner. Eleverne skulle gerne drage fordel af at kunne bevæge sig frem og tilbage mellem de forskellige værktøjer og dermed de forskellige søjler i projektarbejdet. Det vil sige, at når de finder ud af, at de f.eks. mangler et YouTube-klip, eller at de mangler nogle flere informationer, så kan de senere hen embedde det ind i en Mindmeister. Arbejdet med dynamiske, ikke-didaktiserede læringsværktøjer sætter dermed en ny dagsorden i skolens læringskultur, og projektarbejdet får ny betydning og ny form. Arbejdet med de visuelle digitale arbejdsmetoder og værktøjer vil forhåbentlig blive en naturlig del af elevers og læreres digitale penalhus. At ord til billede har sat medialisering på skemaet, skulle derfor gerne medvirke til at udvikle nye mediekulturer i skolerne.